Jeg har på min tur rundt i Danmark snakket med en række danskere for at se, hvad de siger til krisen i EU. Og interesserer danskerne sig overhovedet for, hvad der sker i EU og EU's fremtid? Og ved danskerne overhovedet, hvad det vil sige sig at være en institution i EU? Se med her. EU virker mere fjernt og mere som bureaukrati. Det er hovedsageligt et fællesskab omkring økonomien. Altså, jeg føler mig klart mere som en dansker end som en europæer. EU. Det ved jeg sgu da ikke. Jamen EU betyder for mig, at nu når de nedbrudte barrierer, det har så gjort det nemt for mit nye bodybuilder-firma her at sælge min proteindrik til hele verden, og på den måde promovere bodybuilding i hele verden, og ikke bare Danmark. Men jeg mener ikke, at argumentet for EU det udelukkende er økonomisk, det er også ideologisk. Så EU er i det hele taget faktisk en meget fin ting for mig. Altså personligt, så synes jeg, at finanskrisen ligesom har været med til at... Hold nu kæft, venner! Personligt synes jeg, at finanskrisen har været med til at bringe EU-landene tættere sammen. Og den her... Altså, det giver et bedre fællesskab, fordi landene de ligesom indbyrdes hjælper hinanden. Gå hjem. Nej. Nej, jeg kan ikke være med i det her. Ja, i dag har jeg så fundet ud af, hvad borgerne egentlig mener om EU. Og vi ses i studiet.